Det som dræber er en psykologisk krimi, psykologisk thriller, kan man sige, hvor vi følger politiets jagt på en serie morder hen over 8 afsnit. Der findes adskillige lidespunkter. Julia og Natasha er begge lyshår, og de er lige gamle. De forsvandt i det samme område på det samme tidspunkt i døgnet. Det er også noget, jeg selv ser, og det kan jeg godt lide at se på, når jeg ser film og tv-serier. Der er et eller andet helt, jeg synes jeg i hvert fald, eller vanvittigt fascinerende ved krimihistorierne. Fordi man bliver ligesom lukket ind i en verden, som normalt er lukket. Det er en rejse ind i sådan et mørke. En historie, som ligesom udvikler sig med karaktererne på en eller anden måde. Ja. Som man ikke helt kan regne ud fra starten. Hvorfor kan et menneske finde på at gøre, som de gør? Og hvad er det, der driver sådan i hovedet? Hvad er det, der ligesom driver en person på den måde? Det er en serie, det er fuldstændig overbevist om, hvor seerne vil tænke, det er løgn det her, det kan ikke blive værre. Og jo, det blev værre. Jeg gik rundt og lavede grin med det i starten og sagde, skal vi ikke lave en tv-serie, der hedder Den, som elsker? Det har altid været en genre, som jeg har været glad for. Og så for mig er det jo første gang, jeg selv er med i en, så det synes jeg er enormt sjovt. Så gerningsmænd af den her type, de slår gerne deres offer ihjel inden for de første timer. Højst efter et par dage. Så Emma Holtz kan stadig vælge. Jeg er politiefterforsker. Og jeg er drabsefterforsker. Ja, jeg er psykolog, som tidligere har været ansat som konsulent hos politiet. Som ikke er det længere, som så bliver hævet med ind på en sag. Som profileringsekspert. Min rolle er meget vigtig. Han er sådan, jeg ser ham lidt sådan en farrolle. Min medarbejder betyder sindssygt meget for mig, og jeg går langt for dem. Så det gør jo også, at jeg kommer lidt i kambolage med dem ledelsen, der er over mig. Jeg spiller Annette Karlslund, som er politikommissær. Hun er en kvinde, som har det store overblik og som skal have styr på alle detaljerne. Seerne skal glæde sig til spænding, og man forhåbentlig sidder ude på kanten af stolen. Man kommer ind i hovedet på nogle mennesker, og man kommer bagom på en måde, som jeg synes er ret interessant. Og også til en historie, man ikke nødvendigvis lige kan regne ud. Jeg er fuldstændig overbevist om, at folk, der er vant til at se serier, vil kunne se, at her er en serie med høj kvalitet.